godt se. Kom videre ud! Stille og roligt, stille og roligt, 4-5 mand. Derop, sådan. Ja, det er flot, det der! Ej. Godt mål, mand. Det må vi have kendt. Godt der. Så bagom med den. Stille og roligt. Ej, for helvede, du stinger, vi skal. En lille brud. Jeg tror, det går i skulderen, det der. Er det lort på skulderen af? Var der skulderen, eller var der røvben, der røg det? Det er jo røvhul, der gik lidt. Så var der Pejdersen. Så skal den over, det er jo ikke Trotens skyld. Det er dårligt film. Ej, kom til siden. Satans også. Satans også! Skal jeg ikke til siden? Smil, Jyn! Vi filmer! Og så er det på. Det er fandme ikke godt. Nu må du få væk. Ja, nu er han væk for hende. Det bliver en løber. Luppe, hvad siger du? Jackass! Ja, jackass. Det var de en billig Lyse bot. botthead, ja. Ja, totalt. Så glemmer jeg at filme. Jamen, de Nej, er det er ikke godt, filme. det kan vi have 5. Det må ikke på bag. Godt, Thorsten. Skal vi... Ikke den der bold, den er helvede. Godt på det. Vi fik målet, Lars. Hvad siger du? Vi fik målet. Desværre, Jyens. Lander paparazzi. Ikke to imod ham, mand. En redning. Super. Det klassiske.
Der er nøl, dommer! For helvede, mand! Kom igen, det går! Øj! Hey! Flot spillet, drenge! En dreng, når man laver den dreng, som TK laver, men man ryger næsten altid på røven. Den er så svær alt. Det er godt, Tyskland. Ej, det så altså sjovt ud. Nu må du undskylde, det så bare måske. Du røg i gulvet. Vi vinder selv for mig. 300 meter, er det meget? Jeg var faktisk på, at FCK han regnede med det. Den der, den kommer der hurtigt forbi. Det er da lidt spil af hunger. Nej, det er altså. Det er kamera på. Ja, det er lille Lars, det var godt. Hvad med din mål, Uffe? Det er vildt, de trykker pisse hårdt ud. De ligger offside også, så det kan godt være bakkerne, der bare løber i stedet for, så bliver de stående i offside. Så bliver der ikke skidt. Så dem, der kommer ned bagfra, der får åbent center. Hvis bare han lige har kørt, så bare starte. De rødte næsten ikke koldt, jo. Så begynder vi de der bare. Jeg har også prøvet det at spille rundt. Der er film her. Bare én gang. Vores maratonløber. Nej. Ej, du scorede i dag, jo. Ja, det er faktisk et skud i besøg. Det er kraftigt længe siden, jeg har været sådan. Ja, det var ret flot. Målskifterne godt går, de kan skifte ud af det. Det er fedt mål. Bakken, han ser. God redninger, Henrik. Ja, det var smukt. Det er irriterende med alle de nye regler der. Ja. Det er noget pis. Ja, vi skal til komme det. Det skal komme. Det er en ny sko her. Det er sgu koldt her, hva'? Ja, det er det. Vi er varme begge. Det er sikkert meget. Der er ikke nogen nu. Der er nogen, der vinder en bakke. Eller vi hellere vente. Jeg vil gerne filme lidt. Og hvor var det? Det er godt have, I tager trøjen med bukserne. Er det smalfilm eller bredbånd? Ja, du kan ikke være på. Men det går, da du faldt der, der kunne komme lyden i hvert fald ind i kameraet. Det sagde BOOM! Larses? Ja. Det er det. Ej, det var 2 gode mål, Lars, der var indirekte. Nu er det ikke skyldt op i øjnene. Jeg er ikke helt. Nej, det er ikke. Nej, det var kedeligt. Det var kedeligt. Der er ikke meget plads. Alle kan være Men rundt på en 1 krone, og så op i kronen. Det var en pætur. Ja, det var det. Hvad er mere vigtigt, ja? Har I mit mål? Det tror jeg ikke. Der er ikke nogen, der regner med at score, så skal I ikke snart lort. Det er ikke ret. Jeg vil gerne filme lidt, men er du det hele? Okay. Ja. Yes. Vi kan også. Ja.
1, 2, 3, 1, 2. Vi mangler en mand. Nå, du er. Ja. Ej, vi skal nok...